Alle ordene, skal du fortælle mig. Ikke noget med at slappe af på nogle af ordene. Alt er vigtigt. Ikke noget med at slappe af i maven, pludselig bliver... Alt er vigtigt. Hold fast i intensiteten. Vi er bag dig. Ja, Okay. Kan I, er vi klar? Yes. Er I der? Pia. Ja. Karma. Hvad fanden? Det kom som et chok, da hun forlod mig. Den nat hun blev væk, den dag hun sendte brevet til mig. Brevet der stod, at hun var blevet træt af mig. Jeg er træt af at vente, og hele tiden skændes med mig. Nu er jeg helt alene, går søvnløs rundt, og føler mig så ensom. Mit hjerte gør ondt. Sket er sket, og jeg fortryder nu. Jeg gjorde det jeg gjorde. Jeg må have hende igen. De ting hun gør, de ting hun siger, jeg elsker